Sorteklædte laver lige et indbrud, og det er direkte gennem vinduet. Tingene de bliver kørt igennem centrum, og det bliver afleveret som pensum. Designer bare laver en pensum, men fuck at sidde inde i en kanso. Pensus det solider, kalder det benso. Og vi skal videre, hælder bens på. Vi har fart på med den på, for det er ligesom hende, de bliver visitenten. Tro mig nej, vi spiller ikke Nintendo. På borgerstat, jeg har ikke genbrug. Vi har fart på med den på, for det er ligesom hende, de bliver visitenten. Tro mig nej, vi spiller ikke Nintendo. På borgerstat, jeg har ikke genbrug. Sorteklædte laver lige et indbrud, og det er direkte gennem vinduet. Tingene de bliver kørt igennem centrum, og de bliver afleveret som pensum. Laver lige et indbrud, og det er direkte gennem vinduet. Tingene de bliver kørt igennem centrum.